i indmaden på sig selv, for at sådan... Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbærs, min kanal. Velkommen til. Hold nu op, hvor er der stor forskel på i dag og i går. I går var der regnvejr, ikke? I dag, og der var himlen så bare helt dækket til med dem der skyer der, der bare skulle komme vand ud af, og der kom masser af vand og sådan noget. Og det var bare kedeligt og træls, og hvor godt at stå op til. Men det her er altså ikke ret meget anderledes. Der er lige et hul derovre, ikke? Så er der skyer der, og så er der lige lidt skyer, hvor solen rammer op i. I går, der sad jeg og tænkte på, da jeg kom hjem og så det videoværk der, ikke også? Der kom jeg hjem, og så tænkte jeg, det er sgu da vist snart på tide, at jeg tager en af mine små lamper i brug, hvis det fortsætter på den her måde. Jo. Så godmorgen, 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 og velkommen til. Nu spørger jeg så lidt fjollet, ikke også? Er jeg den eneste, når jeg ser en tv-serie, så lever jeg så meget mig ind i den, at jeg faktisk ender med at drømme om den. At jeg synes, den er så god, og har så mange perspektiver, hedder det vel nok ikke. Men der er et eller andet perspektiver på livet. Og så det, at Adam Price har været med til at skrive serien Taxa, er jeg lidt i chok over stadigvæk. Og jeg tror, jeg er 18 afsnit inde eller sådan eller andet. Jeg kan ikke huske, hvor mange der er, og jeg kan ikke huske, hvor mange sæsoner der er heller. Så det er sådan lidt irriterende, fordi jeg går og håber lidt på, at der er en sæson mere. Og på et tidspunkt, så skete der noget, hvor jeg bare sad og tænkte, sæsonafslutning, det må være lige der. Dog ikke, nej, dog ikke. Der vil de ikke lige afslutte den. Altså, 18 afsnit alligevel. Jeg kan ikke huske, hvor mange der er. Jeg mener, der alligevel der er 4 afsnit af Rejseholdet. Men er det så 12 afsnit per sæson? Jeg kan fandme ikke huske det. Eller er det 24 afsnit per sæson? Så det ved man godt, hvor mange afsnit, de har fået lavet. I går havde jeg en, der spurgte mig ind til, og det var Søren. Søren spurgte mig ind til, hvordan og hvorledes med det udstyr, jeg bruger. Og det tror jeg faktisk lige, jeg vil komme ind på ganske kort her i den her video her i dag. Og så måske... Ikke nødvendigvis lige i weekenden, fordi den her weekend, han bliver lidt booket. Min datter kommer på besøg, og jeg skal vist nok, hvis jeg ikke tager fejl, så skal jeg ned til herr Pedersen. Og der kommer nogle andre YouTuber dernede, så vidt jeg ved. Og så er det søndag, og der skal min datter gerne køres hjem, og jeg skal også gerne nå at streame. Så jeg føler lige nu, at min weekend er lidt presset. Men jeg har planer. Jeg går med planerne om at lave en mere dybdegående for nørder video om, hvad jeg egentlig bruger, hvad jeg egentlig har, hvad jeg egentlig har købt, hvad jeg egentlig... Fordi jeg sad og tænkte på sådan alt fra redigering til videokamera og kamera og... Ja, fordi man bruger lidt mere end bare et efterhånden. Især det her vlogging her, for ligesom at give noget perspektiv og sådan noget. Jeg ved godt, at min timelapse overlægningsvideoer matcher ikke altid det, det jeg snakker om. Så det, du hører, er ikke det. Og det er for at give den seer, der faktisk sidder klistret til skærmen, noget andet at se på end bare mig, der sidder her og snakker. Og Christian Drastrup var en af dem, der gav mig den der nøgleting der med at lave nogle andre vinkler. Det var mega nemt, det var mega enkelt, og det var sindssygt praktisk og rart og funktionelt og alt muligt, da jeg brugte GoPro. Fordi det var bare at sætte GoPro op her, og så var det, så kunne jeg koncentrere mig om at køre, og alt muligt andet. Jeg skulle ikke koncentrere mig om den der, den skøjtede væk, eller holde den i hånden, eller hvad fanden jeg nu altså gjorde ved den efterhånden. Forsøgte at sætte den op her i vinduet, og der er nogle gange, hvor tingene ikke rigtig har fungeret for mig, så det, ja, okay, nej, så springer jeg sgu lige derover, så gør vi ikke det igen, og nu har jeg sådan set kun dashboard, og så håndholdt. Men det giver 3 vinkler. Sådan lige umiddelbart. Der er en vinkel her, ikke? Der er en vinkel der, ikke? Og der er den vinkel her, vi havde i går, ikke? Og så hvis man har lyst, så kan man bruge den her magneten, der sidder på den her. Men så kommer den op i nogle vinkler, hvor jeg ikke lige bemærker, om den sidder ordentligt, fordi jeg skal koncentrere mig om vejen også. Og den ikke filmer ordentligt, fordi der var en af dagene, der sad den og lavede sådan små vibrationer, som et eller andet sted bare rystede billedet, som den forsøgte at korrigere for. Rystelserne i stabiliseringsapparatet forsøgte den elektronisk at korrigere for. Så det blev faktisk noget rigtig skiværk at se på. Og det var jeg egentlig glad for, lidt ligesom jeg har haft den til at stå op af forruden, hvor den har arbejdet imod sig selv. Det var jo heller ikke skidesmart. Så vi kigger lige på kameraer og udstyr her i dag, af det, som jeg bruger til at lave mine videoer med. Bare vlogging. Vlogging-afdelingen. Yeah. Så det kigger lige ind i dag.
Fedt, man. Og så vi er tirsdag. Nå, for dalle da! Så er der lyskryds i skoven. Og så er der en lille lyskryds i skoven nu. Og der er damptrummel, der kører baglands der, og det er dalen nemlig uhyggeligt, du. Så giver vi ham lige plads, du. Se, så kører han bare lige baglands der. Se, det er ikke ligesom ham den anden der, der ser oppe i den der store en der. Han kan nemlig bare vende stolen, så kører han den anden vej. Det har du i hvert fald set før. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, om det er tilfældet. Jeg har sat mine skolebørn af, og jeg har trykket en ny tur to gange. Jeg havde ellers forventet, at jeg skulle have en der kvinden, eller det om torsdagen, det kan jeg sgu ikke huske. Det kan jeg sgu ikke huske. Om det er tirsdag eller torsdag, det kan jeg ikke huske. Nå. Men der var åbenbart vejarbejde i skoven, som I nok kunne se, så det var jo dejligt. Så kunne man jo lige, så kunne skoven lige få noget mere asfalt. Ja, mere asfalt. Så. Jeg er på vej over for at tanke, jeg tror, der er forskel på, hvad jeg kører efter, og hvordan jeg kører. Selvfølgelig er det, hvordan jeg kører. Og jeg har faktisk ikke sovet dårligt i nat. Det vil jeg bare lige sige. Jeg har ikke sovet dårligt i nat, men jeg gaber helt vildt meget. Jeg tror, det er lige meget, hvad jeg gør. Hvis jeg snakker med folk i telefon, eller hvis jeg snakker med kameraet, jeg tror, jeg gaber en 26 gange eller sådan noget. Det er helt åndssvagt. Og det eneste, jeg skulle, det var bare at lave en video, ikke? Come on, kylling! Den her bus her, den er dårlig til at køre i kø med. Brændstofmåleren, den slår helt ud. Altså, hvor mange liter den bruger, ikke? Jeg tror, det er 38 liter. Nej, 40. 49 liter eller sådan et eller andet. Den bruger for at køre i kø, fordi at man bruger bremsen, mens den forsøger at presse og accelerere fremad. Så det er lort. Så derfor så er det faktisk bedre, hvis du holder i kø, hvis du har muligheden for det, uden at være træls og til gene for andre, så lige sørge for at starte og stoppe. Men jeg sagde ikke at være til gene for andre, fordi jeg kan godt følge dem. Hvis du kan få køen til at glide, så er det endnu bedre, fordi så er du nede på en 3-4 stykker eller sådan et eller andet. Men når folk de sådan kører og bremser, og du gerne vil have et flow i det, det er jo det, jeg forsøgte på nemlig. Ved at bare holde bremsen nede, så skyder den højt op i brændstofforbruget, og vil gerne have en dalens masse liter ind, og bliver helt vildt tørstig. Så det er ikke super godt. Så er det faktisk bedre at slippe bremsen og slippe speederen, og så bare lade den rulle. Det vil du få mere ud af. Gør! Så er det sagt, så er det hjerte. Det var rart. Jeg har forsøgt at køre efter den her øjeblikkelige forbrug. Øjeblikkelig brug. Og jeg har en stjerne på de tre søjler, og vi er nede på en 7,8 siden start. Det er ikke dårligt, men det er heller ikke det bedste, vi har lavet indtil videre. Ej, det er det. Men det er en 7,8. Det kan vi godt leve med. Jeg har ikke kigget på tallene før nu her sammen med jer faktisk. Åh, jeg havde forventet en 8,5. Hvis det havde været 8,5, havde jeg været væsentligt mere tilfreds end jeg er lige nu. Lige nu er det sådan lidt... Det var ikke det bedste, jeg har gjort i hvert fald. Så det var live air reaction, I fik der. Yeah. Og så skal den her bus lade skifte gear. På vej over for at tanke, der var et eller andet, jeg ville sige. Det var det der med om I andre. Når I ser noget, en serie, noget I bliver grebet af, noget I sådan ser i stedet for at se alt muligt andet, film og alt muligt og sådan noget. Altså, påvirker det også jer? Når I sådan ligger og sover, drømmer I så om det I nu ser, det I nu følger? Der var en, der fortalte mig en serie, som jeg havde nævnt tidligere, jeg ikke kan huske, hvad hed, men det var noget med vikinger. Og jeg tror bare, den hed Vikings. Jeg tror nok, det var det, den hed. Personen sagde, den hed. Og den drejede sig bare om vikinger. Og jeg kan ikke huske den eneste derfra. Pointen her, det er bare, at vikinger er også en serie, jeg så, og den drømte jeg også om. Fordi at jeg så, det er ligesom om det bliver ens, det er ikke ens virkelig verden, men jeg drømmer bare om den, fordi at jeg dyrker den så meget, og ser den så meget og sådan noget. Jeg drømte, at Renés nye kæreste, som er Mikes gamle dame, Mike har noget med noget barn og nogle børnepenge og nogle ting og sager involveret med hende her, men deres forhold, det er slut. Og så René, han bliver holdt vågen om natten, han kan ikke sove, han skal ud og købe bleer, han skal gøre en masse ting og sager for hende her. Og jeg tror lidt, hun udnytter ham, men jeg ved det ikke. Det kan jo godt være, at det er bare sådan et par forhold, de er. Jeg ved det ikke, jeg har ikke været i sådan nogen. Eller det har jeg, men jeg har ikke sagt, fuck det. Jeg har været god nogle gange, og andre gange har været noget rigtig lort. Jeg har været noget lort. Pointen her, det er bare, at hun var djævelsk og udnyttede René på det groveste. Og det er sådan nærmest med, at hun indkapslede ham i den her børneverden, som han overhovedet ikke har lyst til at være i. Og han skulle bare, han bare gerne væk, men det kunne han ikke komme. Og det var faktisk mere et mareridt, end det var en drøm. Og jeg tror, jeg kan forholde mig til det, fordi jeg ønsker ikke flere børn. Jeg har min datter, det er rigeligt fint til mig. Jeg skal ikke have flere børn. Og derfor så tror jeg måske godt, jeg kan forholde mig til René, fordi at man føler sig indkapslet.
man føler sig lige pludselig fanget. Du er ikke det ene person, den ene... Der er ikke plads til det egoisme, du har inde i dig længere. Du skal til at fordele det ud over mennesker. Og selvfølgelig er der nogen af jer, der holder meget mere børn, end andre gør. Og det skal der også være plads til. Jeg siger bare, at for mit vedkommende, der ved jeg bare, at jeg kan forholde mig til det, René han siger. Jeg kan forholde mig til, at René han gerne vil væk fra det her. Eller det er nok måske mig selv, der drømmer, at jeg måske er René. Fordi lige pludselig, så er du altså fanget i det, du er fanget i. Hvis jeg nu ikke havde hus, så havde jeg måske boet på Sjælland i stedet for. Hvis jeg ikke havde haft barn, så havde jeg aldeles boet på Sjælland. Jeg har også foreslået min datter, om vi skulle flytte derover. Det var hun delende ikke meget for. Men hun savnede sin far aften og æg i. Og det gør man bare. Så det kunne jeg ikke få hende til. Det er så ikke nok noget ved. Nå, det var drømmen. Og det var en mærkelig tankegang, og det var en mærkelig retning og vinkel, det tog. Men der er bare nogen af os, der ikke er designet til at være forældre. Tro det eller være, fordi der er for meget egoisme i os, til at der er plads til den bitte ro. Ikke fordi jeg ikke elsker min datter, for det gør jeg. Men jeg vægter bare mig selv højere. Og det lyder så forkert, når det går ud af munden på mig. Og der er så mange forældre, der sidder derude og knuger og knytter. Ja, og det er okay. I er skabt til at være familie, I er skabt til at være forældre. Og det skal I delnemme gøre, fordi det er sådan nogen som jer, der skal bære det, der skal gøre det, fordi I er i stand til at kan gøre det. Fordi I ikke har det egoisme, måske, som jeg bærer ind med. Så når man har det, så er man sgu nødt til at gøre sin pligt, måske. Jeg ved det ikke, men for mit vedkommende, så er det i hvert fald ikke sådan, verden den hænger sammen. Og det er okay, at der er nogen, der sidder og skælde ud på mig og så videre. Det skal I have lov til. Og jeg ved, at herr Pedersen for eksempel, han har 7 børn, fordi han elsker sin kone, og han elsker børn. Han havde ikke valgt det anderledes på nogen måde. Kunne han gøre det om igen, så han gjort akkurat det samme. Og det har han sagt til mig, for eksempel. Bare som et eksempel, ikke? 7 børn alligevel, ikke? Jeg kendte også en på et tidspunkt, jeg arbejdede sammen med. Han havde 5 børn. Og de var i gang med at lave nummer 6. Og han var... Han var mega sæddonor. Han vil bare gerne sætte børn til verden. Han vil bare gerne have sin gener ud og så videre. Og jeg synes jo, det er fedt, at der er nogen, der har lyst til den slags. Det skal de fanden gale med gøre. Men dem, der så ikke har lyst, så som mig, skal også respekteres, ligesom jeg respekterer dem, der vil have børn. Dem, der har lyst til at leve livet videre. Dem, der har lyst til at sætte børn ind i en verden, hvor vi et eller andet sted har et dårligt miljøklima. Vi har klimaforandring. Altså, det er jo ikke, fordi vi passer på den planet, vi bor på. Jeg snakkede om det der med at flyve ud i rummet her den anden dag. Det lød åndssvagt, jeg ved det godt. Men det er der faktisk beviser på. Eller ikke beviser på, at vi har gjort eller vil gøre. Men de har spekuleret på det. De har tænkt tankerne. De har kørt teorien igennem. Og de har ovenikøbet set en planet med de omstændigheder, vi har brug for. Og jeg mener faktisk også, at jeg har hørt, at de har set en planet, hvor der er lys magen til vores. Altså når du ser det ude fra rummet eller ude fra månen af, så kan du jo se, når der er nat på vores planet, så kan du se alt det der gadelys og bylys og byer, der lyser op og alt sådan noget. Det kan du jo se. Og det har de kunne se på den anden planet også. Så der må jo være liv. Og jeg synes, det kunne være endnu mere syret, hvis det var en klon. Altså en decideret klonverden af vores. Gå bum! Det kunne være for flippet, mand. Der var en serie, jeg engang så. Den var fed. Hvad var den hed? Den drejede sig nemlig også om, at der var en, han havde lavet en portal over til en klonverden af vores, hvor du så havde truffet nogle andre valg i dit liv, og derved var gået en anden vej. Stadigvæk de samme personer. Personer skulle spille dobbeltroller. Nogle af dem, og nogle af dem eksisterede ikke, fordi at deres forældre havde aldrig mødt. Og nogen havde så valgt at ikke at tage det job, så de levede måske i ikke i slum, men i fattigere omstændigheder. At det er jo syret at tænke på et eller andet sted, og jeg synes, det var mega... Hvad dalen var, den hed den serie? Og der var nemlig en, der hed Walter deri. Walter var sådan et geni, men han havde demens. Og så kom han sådan lidt frem og tilbage i det her. Og han havde en dreng, der hed Peter. Og han var ansat af FBI til at undersøge det her. De var faktisk i en særlig enheds noget et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad hun hed, men hun var rødhåret. Hvad hed hun? Det kan jeg ikke huske. Men det var en fed serie også. Den drømte jeg også om. Det er længe siden, jeg har set den serie. Er det åndssvagt, mand? Frings. Der var en Frings. Det var det, den hed. F-R-I-N-G-E-Fring. Den var eddermame fed, den serie. Og jeg har ikke...
Jeg har ikke fundet den nogen steder. Jeg ved bare, at den eksisterer, og jeg ved, at du kan købe den på DVD, tror jeg nok, det er. Og jeg tror også, at du kan finde den på det ulovlige marked. Yeah. Nå, folkens. Det var da noget af nogle sidespring. Jeg kan ikke engang huske, hvor vi kom fra, hvor vi var henne. Så jeg skal bare droppe. Jeg får tanke. 13,24, det er møg. Men jeg synes nu heller ikke, jeg kørte særlig meget i går. Ja, det gør det lidt skidt. Ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg har kørt nogle skolebørn, og jeg kørte min egen skolebørn, som jeg fik da kørt noget. Vi ses derhjemme, og så prøver jeg lige at vise jer, hvad det er for nogle ting og sager, jeg bruger til det her daglige vlogging her. Yeah. Så vi ses derhjemme. Sådan der, velkommen hjem til min makreb. Ikke fordi I ikke har set det før, men det er ved at være nogen tid siden, at vi har været herhjemme og decideret at lave en video herfra. Yep. Jeg vil bare sige, at der var en, der var så sød at spørge mig om, hvad er det egentlig præcis, jeg bruger af udstyr, og hvad er prisen cirka? Jeg kan så sige så meget, at jeg har valgt ikke at tage det nyeste, ikke at tage det bedste, men tage det næstbedste. Og tage noget, andre folk har sat på, det, på markedet. Enten på markedspladsen over på Facebook, eller på Blå Avis, eller Gul og Gratis. Simpelthen for at spare penge. Simpelthen for ikke at gøre det for dyrt for mig selv, for det her det er kun en hobby, og det er ikke en hobby, jeg bliver betalt for. Og det skal heller ikke være, fordi jeg er DJI-fan. Det er bare, de har lavet nogle ting, som jeg har set virker, og faktisk er fede og gode og alt muligt andet. Og så fordi det ikke hedder Røde eller Rode. For jeg brækker mig over Røde eller Rode. Jeg er frustreret over det eneste, jeg hører hos YouTuber, det er, åh, Røde, du skal have en Røde mikrofon, du skal have den der gel. Hold din kæft, din nar. Der er andre mærker. Jeg har en bøjer til at sidde på mit GoPro, som var der, hvor jeg egentlig startede. Jeg startede med GoPro ude i bussen, og den havde en bøjer-mikrofon ude på siden, og det kan godt være, at du kunne se sådan en nullermand ude i siden af mit ansigt, eller ude i siden af skærmen hele tiden og så igen. Og det er sgu fair nok. Det må man gerne, for det her det er kun vlogging. Pointen er historien, pointen er tankerne, pointen er det hele, det handler om. Mig, for helvede. Så jeg har været ude at investere, og det her, den er fra ny af. Den fandt jeg ikke brugt nogen steder, og det var lige der omkring, hvor DJI kom ud med deres DJI mikrofon 2. Det her, det er Mic'en 1, og den er jeg faktisk ualmindeligt godt tilfreds med og godt glad for, fordi at den her, den kan optage internt, samtidig med, at den er koblet til den her. Så det er én ting, den kan optage med den der på kameraet, trådløst igennem. Samtidig kan der være en backup optagelse på den her også, hvilket jeg synes er mega smart, så hvis den mister forbindelsen her til kameraet, så kan kameraet måske ikke nå at optage lyden. Så er det godt, at der er en backup. Derfor er jeg glad for den her. Den er jeg mega glad for. Der er to mikrofoner, den anden den har jeg til at ligge over på computerbordet, klar til at installere de filer, der ligger derpå fra i dag. Og det var DJI-mikrofonen, ikke? Og så lyder det lidt som om jeg er DJI-fan, fordi nu tager noget andet DJI op. Osmo Pocket 2 kamera. Igen, sådan her. Jeg bruger ikke den her særlig meget. Jeg har den til at stå på en træfod, som jeg også har købt. Men den var jeg ikke købt sammen med den her. Se, og det er sådan en fin lille gimbal ting, og det er altså noget af det, som DJI som sådan er kendt for. Og det stoler jeg sgu på. Det er en Osmo Pocket 2. 3'eren er kommet ud, hvor der er flipskærm og alt muligt andet, men den koster omkring 6.000. Jeg gav 22 for den her fra ny af. Den her har jeg givet en sted mellem 18 og 22 for den her. Fordi den anden lige var kommet ud, så faldt den her i pris hos mange af dem, der gerne vil af med den. Og så var der mange, der gerne vil opdatere deres egen til det næste gode. Ikke? Derfor har jeg købt den, og den ligger bare godt i hånden. Og det er derfor, hvis du køber den her som creator-pakken, så følger der en mikrofon med, som putter lyden direkte ind, så du ikke skal sidde og klap og synke, når du kommer over i programmet. Det er det, Christian han spurgte efter, dengang da jeg købte den her. Der sagde jeg, Christian, jeg køber den her, fordi jeg har mikrofonerne i forvejen, så vil du have mikrofonen til den her, og det vil jeg meget gerne. Så den købte han for 300 kroner eller sådan noget. Så var det jo fint nok. Fordi jeg ser ikke grund til at have flere mikrofoner. Og så står de der bare samlet støv. Det synes jeg ikke er sjovt. Det er jo også en udgift og en omkostning. Men Osmo Pocket 2 i stedet for 3'eren, som lige er kommet ud, den kan følge dig. Den er ikke super god til at følge dig, men den kan følge dig. Så når du bevæger dig rundt frem og tilbage, hvis du er ude at lave noget, så kan den følge dig der. Den kan også lave de her timelapse i bevægelse. Den kan lave hyperlapse. Den kan lave timelapse almindeligt. Den kan du kan vende den på hovedet. Den kan sgu alligevel noget, den der, ikke? Og dertil, der købte jeg så det træben, der sidder her på, til den der. Yep.
Så det er jo en god ting. Og der er så magneter i, fordi jeg så den også uden magneter. Og det giver jo så bare en ekstra måde at montere den på, i stedet for at den bare skal vikles rundt om noget. Så kan jeg sætte den på mit køleskab, jeg kan sætte den på bussens kølerhjelm, eller bussens sider, eller et eller andet stil. Mega praktisk, mega rart. Oven på den, der sidder Insta360, og jeg tror nok, at det her, det er træeren. Insta360 3. Den har jeg givet en 3.000 for. Den nyeste, den koster en 7.000-8.000. Og det samme gælder vist nok også for den her Osmo Pocket 3. Den koster vist også deromkring. Så det er altså ikke en god idé at gå ud og købe det sidste nye af det nyeste nye. Det er faktisk lidt at skyde sig selv i foden og slå sig selv i hovedet med et baseballbat. Altså det er sådan set lidt det samme. Til den her, der fulgte der så den her med, som også er en Insta360. Nej, den hedder Siriu. S-I-R-U-I. Og der står Insta360 der. Den fulgte med dengang, da det her det kom på markedet. Og den kan altså blive op til 3 meter lang, den her. Og den kan altså bare blive væk også. 3 meter, det her er ikke 3 meter, vel? Tag nu sammen derude på den anden side fra dalen. Hør nu efter. Så det er en pind, hvor du monterer i måsen af den her, og så har du sådan en til at lave nogle vilde effekter. Du kan komme op i højden i hvert fald, hvis du ikke har det, som der kommer lige om lidt. Det er en anden måde at lave droneskud på. Det er en anden måde at lave vise nogle ting og sager. Se dig selv fra en vinkel, som du ikke selv har set før. For eksempel, kast den over skulderen, træk den ud i 3 meter, og så bare gå derud af, og så se, hvad du får ud af det. Så får du ikke rammer blade og grene, for det her, det er ret sensitivt, det kamera her. Og der er simpelthen kamera og linser på begge sider. Det er ikke, fordi jeg sidder og klipper, sådan, så du... Der er en der, og der er en der. Der er en på hver sin side. Og så har man sådan en linsekap her, som man lige putter ned over for at beskytte skidtet. Og den gelé, eller hvad det nu hedder, jelly tingy her, den er altså ret... Den er jeg ret glad for. Fordi der er en gang imellem, hvor man lige kommer til at ligge ned på bordet, og så den kommer til at ikke være så klar. Så der man står, godt jeg havde linsekappen på. Jeg tror faktisk, at jeg har tabt den en gang, hvor jeg havde linsekappen på. Der stod bare, gud, det var godt jeg havde den på. Og jeg tror også faktisk, at jeg har tabt den en enkelt gang, hvor jeg ikke havde den på, hvor jeg var ved at græde snot. Men jeg tror ikke, jeg har set den være skadet som sådan. Og den har nemlig lige præcis nogle slag, nogle hakker der. Så altså, det er jo noget af det, du skal holde øje med, når du går ud og køber nye brugte ting. Altså nye ting for dig, brugte ting for den, der sælger den. Så altid for at have øjnene med dig. Find noget lys, hvor du kan stå og tviste tingene og se objektiver og linser og den slags igennem, så du er sikker på, at der er styr på tingene. I den her, der har jeg det sidste, som jeg vil vise jer i dag. Det er en drone. Det er DJI Mini 3. Den vejer 249 gram, så derfor går den ind under det, der hedder en hobbydrone. Det betyder, at du må stort set flyve med den alle steder. Men et rigtig godt tip er, som Christian han anbefalte mig at gøre, fordi jeg ikke vidste, inden jeg gjorde det. Så inden han fortalte mig det. Sørg nu for at gå ind på dronezone.dk. Se, hvor du er. Er du et rødt eller blåt eller grønt område? Alle typer har forskellige, for eksempel hospitaler og politi har blå zoner. Røde, det er fly, og grønne, det er natur og fugle og sådan noget. Så det vil sige så, at der er en drone her, jeg har smidt et hårboldselastik omkring, fordi jeg ikke har valgt at investere i sådan en dims, du kan sætte ned over for at holde på skidtet. Du kan spare penge ved at gøre nogle gør dig lidt. Du skal ikke tænde, fordi jeg har overhovedet ikke slået det ud. Så den her, ikke, det er, den havde jo et styrt i går. Og det er egentlig meget festligt at have sådan en her. Jeg har set ting, som jeg ikke har set før i andre vinkler, som jeg synes er mega blæret. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud og flyve, mens der var en, der kørte en bil. Men den overlevede styrtet i går. Den overlevede faktisk mange styrtet, det gør bladene sådan set også. Der er lige en enkelt en her, der har fået en tæsk. Der har lige fået et slag der. Men okay, det er fair nok. Altså, når man tænker på, hvad der skete med den, så synes jeg, det er okay. Og så kan den stadigvæk godt delvis flyve, ikke? Altså, den har lige... Okay, der er to propeller herovre, en propel herovre, der har fået nogle slag. Så det er træls. Men det er okay. Det er sådan, det går. Og den kan stadigvæk flyve. Og det er Mini 3, eller 3 Mini... Mini? Mini Pro 3. Yes. Godt. Og der er også en 4 og en bedre og alt muligt andet, som har flere sensorer, end den her, den har. Den her, den har de sensorer, som jeg mente, jeg havde råd til. Den gav jeg 2.500 for. 2.500 for den her. Og den var ikke blevet brugt særlig meget, og det var en drones... jeg tror, det var en drone-nørd, eller sådan et eller andet, der boede ude på landet. Og han var glad for de droner, han havde, og den her fik han sgu ikke rigtig brugt, så nu vil han af med den. Og så jeg, hvad han ellers havde af droner. Altså, han var både drone-nørd og værkstedsmekaniker, drone-halløje-fedt og alt muligt andet.
Til den her, der har jeg så, der fulgte det her med, og hurra for det, jeg har været så glad for dem. Det er ND-filtre, så det vil sige, at når solen er for skarp, så kan du lige gå ind og putte dem her på, og så kan du holde en lav shutter, i stedet for at putte en høj shutter på, så der bliver mørkt, og så ødelægger du sådan set dit billede, for så begynder det ikke at køre, som det skal. Og det er noget pøls. Jeg har købt et ekstra batteri ved siden af, det er jeg jo enormt glad for, fordi når den her, den ligger og har de her smart batterier, som den har, kommer du simpelthen ud i en situation, hvis du har haft den til at ligge ud i bussen i et stykke tid, som jeg engang gør, før jeg får fløjen med den igen, er det sådan, at du åbner tasken op, putter dronen ud i luften og finder ud af, at du kun har 39% batteri. Jamen, jeg lader den der op fuldt sidste gang. Batterierne kaldes intelligente batterier, så det vil sige så, at de her batterier her kan aflade sig selv til et stadie, hvor de mener, at nu er vi ikke i fare. Nu eksploderer vi ikke. Nu gør vi ikke noget dumt. Og så må du lade os op til næste gang, du skal bruge os. Så det er lidt en ulempe, hvis man ikke har planer om at skal ud og flyve, og man bare har den til at ligge i bilen, så er det faktisk ret upraktisk. Hvorimod har du den til at ligge i laderen, og du ved, at du skal ud og optage noget, og du ved, at vejret er godt til det, og du ved, at nu tager jeg afsted for at lave optagelse med dronen, fint nok, jamen så er det super godt, super praktisk, for så piller du bare skidtet direkte ud af laderen og går ud og flyver med 100% batterier. Super fedt. Hvorimod de aflader sig selv, hvis de ligger for længe. Det var det. Nu vil jeg sætte mig over og redigere, og så ses vi næste gang, at der skal køres et eller andet, eller jeg har fået en ordre. Fyrsten har åbenbart glemt at lægge pause ind, hvilket jeg har fornemt de sidste par dage. Jeg tror, han har rigeligt at se til. Af en eller anden årsag, for det her, det plejer ikke at være noget, han glemmer. Så jeg har fået en tur fra Maja til Skyby til Fjerslev. Tror du Fjerslev? Så det er idersprudere med en god lang tur. Jeg nåede ikke at få noget at spise. Jeg tog en kage, som jeg havde i en køleskab, et glas kakao, og nu er jeg så på vej nedover. Jeg har ikke fået noget at spise. Jeg har ikke fået redigeret ret meget, fordi et opsættet, det tog også noget tid med at lave det klip, der kom lige før det her. Nu er vi på farten. Jeg havde ikke regnet med, at det var det her, jeg skulle på farten efter, men sådan er det jo. Det er jo en del af mit arbejde, så jeg kan ikke gøre noget ved det. Vi ses senere, og så laver vi lige en timelap ned over, så ser vi lige, hvordan den kommer til at se ud, om det bliver noget grimmere noget, eller hvad det bliver til. Vi ved det ikke, det bliver så fedt. Så er det vi ude at skyde i. Jeg fik samlet kunden op i Skyby, og jeg fik sat kunden af. Ring så op til Überfyrsten, og så siger jeg, nej, det ved jeg ikke, om jeg har fortalt jer. Det kan jeg faktisk ikke huske. Nu har jeg siddet og kigget det ud i... Jeg har kørt i... Kan I se det? Eller er det for tæt på? Der står i hvert fald 2 timer og 42 minutter har jeg kørt. Og jeg er meget langt væk fra alting. Så har Überfyrsten lagt en pause ind, så nu får jeg bare mega sen middagsmag. Som i mega sen. Klokken 14, så det vil sige, at det er tæt på aftensmadstid. Det er tæt på, at jeg kommer hjem. Det vil sige, så er jeg nok ikke særlig sulten. Øj, mand. Så du kommer bare til at spise røvhamrende sent i aften også. Øj, mand. Han er bøllemis, mand. Ej, man bliver sgu lidt irriteret en gang, mand. Og især når manden glemmer at lægge pause ind. Og det er ikke fordi, han har gjort det med vilje, det er godt klar over. Men man er bare lige lidt irriteret, ikke? Det bliver man sgu, altså. Men han har 35 biler, 35 vognløb, 35 ture, 35 bla, han skal holde øje med. Altså. Så han har sit hoved fuld, og så derudover, så kører han så lige Combardo, eller kører han et eller andet stort, eller også så kører han togbus, det gør vi ret meget lige i øjeblikket, der kører vi faktisk togbus. Så hvis der er nogen af jer, der har buskørekort, hvis der er nogen af jer, der har buskørekort og har lyst til at køre i weekenden, eller har lyst til at køre togbus, så ring til Vebbestrup Turistfart, og så hører dem ad, om de har brug for en mand. Ja. Yeah. Nå, jamen det var bare en mulighed, ikke også? Godt, jeg har vendt næsen hjemme, så er det fandme hjem til skrivebordet, og så er det hjem at redigere, hjem at få noget æ, og så er det 14.30, tror jeg, der stod. Jeg har pause fra hvad? Fra 14 til 14.30. Det er jo kun en halv time. Og bliver faktisk lidt tvivl. Ja, jeg piller ikke ved telefonen, imens jeg kører. Slap dog af. Møngøls, mand. Møngøls? Jo, fra 14 til 14.30. Eddermame træls. Hold da, bøllemis, mand. Det gider jeg sgu ikke. Så jeg får ikke engang en hel pause, mand. Hvad fanden giver det? Det giver ingen mening. Eller så er det fordi, at det var lige det, han kunne få presset ind. Altså, det har ikke været andet, men det var for, at de ikke skulle sende mig ud på noget andet, og så håber vi måske på, at jeg kan nå hjem, og så lige nå at få 45 minutter på adressen, og så skal jeg eddermame flyve ud af døren, højst sandsynligt. Men igen, lad os lige for sjov skyld en astrejer, fordi jeg synes faktisk, den har ligget ualmindeligt godt på motorvejen.
trods der var modvind og blæs og alt muligt. Siden start, der er vi rundt ned på 8,2, og den så lige rundt op på 8,3. Efter at have kørt 283 km, det tager os 4 timer og 25 minutter, og vi havde en gennemsnitshastighed med 64 km i timen. Det er kraftedeme sjældent, det sker. Det er så sjældent, det sker. Så der er vi godt nok der er været effektive med 100 km i timen. Men jeg synes bare, det er imponerende et eller andet sted. 8,3. Og siden reset, den er røget ned på 8,3 også. Og den har så en 57 i gennemsnit. Og en 6,6 timer og 48 minutter. Og 388 km. Og jeg rammer så 400 km, inden jeg er hjemme. Da! Men jeg vil sætte mig til at koncentrere mig om at køre, fordi der er nogle lyskryds forude. Og der er noget vejarbejde og sådan lidt af hvert, så... Og så gider jeg egentlig godt at høre noget musik. Og jeg gider ikke at lave for mig, fordi jeg har rigeligt... Tror jeg. Jeg har rigeligt at redigere, da jeg ligesom ikke rigtig har fået redigeret den skid. Så der er lidt ekstra på bordet til i aften. Men spørgsmålet er, hvornår fanden jeg er færdig. Det bliver nedere. Det bliver nedere! Jeg har fået noget at spise. Jeg er på vej ud af døren igen. Jeg vil bare lige vise dig tallene. Så det ser jo sådan set meget godt ud, ikke? En 8,3. Jo, jo. Og det er på grund af, at jeg ligger på motorvej. Det synes jeg med, men det er vildt, mand. Det har jeg lidt svært ved at kapere ind i mit hoved. Hvordan det lige kan harmonere. Hovedvej og en dels masse landevej. Bumkørn, så har man en, så har man en 8,3. Nå, jeg er på vej. Jeg har fået noget at spise. Jeg har fået noget at drikke. Jeg har fået min hund ud og nifle. Og nu er jeg på vej afsted igen for at hente mine skolebørn. Og så var det den dag for i dag. Jeg vil bare lige sige, at jeg kom hjem, og jeg nåede overhovedet ikke at pille ved computeren. Jeg har ikke fået lagt noget over. Jeg har ikke fået redigeret noget. Jeg har ikke fået gjort noget som helst overhovedet. Så det er min aften i aften. Det er faktisk lidt frustrerende et eller andet sted, når man har været så godt med de andre gange, at man er i hvert fald mindst hen ved tanken. Hen ved halvdelen af videoen, og så er man ikke derhen alligevel. Så det er sgu lidt øvebøve. Pusse, sure, tage saft, vand. Men sådan det er jo. Jeg vil bare lige sige, at jeg smutter igen, fordi jeg er på vej til Skørping Skole for at hente mine skoleelever. Så det er det, jeg gør nu. Vi ses senere, når børnene lige sat af. Jeg er kommet hjem. Jeg er landet hjemme. Jeg endte med at parkere bussen ude på hovedvejen i stedet for. Lige derovre. Lige derovre. Der holder den i stedet for at holde ud i min indkørsel, hvor den plejer at holde. Fordi at jeg har kørt et minut over tid, og det er pisse ulovligt. Og så valgte jeg så at skubbe den sidste dreng over i min privatvogn. Så kunne jeg køre ham hjem i den i stedet for. Og det har han. Han har prøvet at blive hentet op på skolen også i min privatvogn. Fordi jeg igen førhen er løbet tør for køretid, og så spurgte jeg moren, om det var i orden, for det var det næste, jeg skulle op og hente, eller sådan et eller andet. Han har i hvert fald prøvet det før. Og så havde han rost min bil. Ligesom sidst. Så. Det er i hvert fald ikke en gæst, man er ked af at tage på besøg. Det kan jeg godt sige dig. Dog. Det er ikke sådan, hvor man lige pludselig begynder at græde, fordi han sviger ens bil til. Nej, han er faktisk skidesød, så. Jeg vil bare sige, at jeg er kommet hjem, og jeg er alt andet. Og Kirsten, hun larmer i baggrunden, hvis du kan høre nogle larm. Det er den der lille lortbuff der, lille lortbuff der, lille lortbuff, lille lortbuff, lille lortbuff. Så jeg beklager meget af den her mærkværdige slutning, som ikke er i en bus, men altså bussen. Jeg havde bare så travlt med at komme hjem med den dreng, jeg havde så travlt med at få parkeret min bus, og jeg har kørt et minut over tid. Et minut lyder ikke af mig, men det er noget lort. Men det er første gang, at jeg nogensinde har gjort det. Så det er ikke noget, der er standard eller en ting, som jeg normalt gør eller noget som helst. Så derfor vil de højst sandsynligt ikke slå ned på det. Som i forhold til, hvis det var en generel ting, at det var 1, 2, 3 minutter over hver dag. Men det er stadigvæk noget lort. Det er ikke godt. Det er ikke noget, jeg anbefaler på nogen måde overhovedet. Nå, jeg vil bare sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Hold den flyvende. Bzzz!